Ringkøbing-Skjern er Danmarks største kommune. Her er mulighed for et liv med trygge rammer, stort sammenhold og udvikling. I modsætning til storbyerne får du her en by, hvor alle kender hinanden, og her kan børnene frit lege på gaden og trygt færdes på egen hånd. De mange skoler rummer børns forskellige behov og kreative og alternative undervisningsformer. Kommunen har 14 efterskoler, hvor eleverne kan fordybe sig i alt fra gymnastik, boldspil, natur og teater og meget mere. Jeg kan rigtig godt lide at gå på efterskole, fordi at der er et stort sammenhold, der er fællesskab, og det er anderledes, og du lærer mere at klare dig selv. Ringkøbing-Skjern Kommune er den kommune i Danmark, hvor flest unge tager en videregående uddannelse. Det er rigtig hyggeligt at gå her på VGT. Vi har et rigtig godt sammenhold, både på overgang og i klassen og på hele skolen. Og så har vi nogle sjove fester engang imellem. Tilmed har den nogle af landets højeste karaktersnit. Fordelen ved at bo i en lille by som Tarm, det er i hvert fald, at man kender stort set alle. Det er meget lokalt. Jeg kunne godt finde på at flytte tilbage. Der er et stort fokus på at skabe attraktive og spændende arbejdspladser. Der hvor hovedindsatsen den ligger egentlig på at få skabt noget vækst, nogle flere arbejdspladser, og det gør, at der gerne skulle komme noget mere bosætning, som jo meget gerne skulle være børnefamilier.